Hvad siger du? Er 97, 24, 19. Og det var 97, Super. Jeg har den. Jeg 24, har den. 19. Let's go. Det skal de spredt. We go in there, we go hard. Let's get this bread. Hallo? Hallo? Anton klar. Oj, oj! Oh, der er et hul der. Der var vi på Discord igen, så. Yes, sir. Sorry. Jeg har med at se jeres numbers nu. Vores numbers? Sender det. Nå. Oh no. Yes, I guess we're ready. Emil? Prøv at gøre til den der her. Oh wow, jeg kan vide hvad der sker her. Oh wow. Oh. Ja, oh, når vi ikke klar på. Nej. Double fake. Kasper, kan du prøve at rulle op med en gris? Åh, ja. Jeg tænkte, hvad han lavede den. Det er spøgelset. Ja, baby. Vi ses sådan. See you next. Fann i gang igen. Jeg ved ikke om Anton han er i gang med crash, måske. Han tror bare han er i gang med load, som så vanligt. Ja, men han lavede sådan... out of fucking no face. Det gør han hele tiden. Okay. Han sidder altid sådan en, så sidder han sådan... skal... ej, nu skriver han godt nok noget til mig. Ved ikke om mit spil er crashed. Åh oh, nej. Kasper er geni. Nej, han er der, han er der, han er. Hallo? Hallo, hvorfor lurer du for mig, Anton? Bro, der var ikke nogen loading screen, der var ingenting. Nej, det folk, folk stod bare stille og sådan gik in place eller sådan. Det gør vi også. Jay Belfield. Bell Delphine. Jay Belfield, okay. Jeg skal derind, jeg skal derind. Så er der videokamera på, boys. Bum bum. Var der bum. Cam. Sees. Ha' et billede, sanity under 25, og så escape. Nå, skal vi prøve nogle nye grupper? Jamen, jeg har da godt gået med Ole. vi går sammen, Ole. Vi er forrest. Hvad er der sket her? Vi har den, Anton. Vi har den. Jeg tager Spirit Box. Hvad tager du? Jeg har glowstick. Det var nice. Kan du have EMP med os? Jeg har også kamera. Har du også kamera? Så har jeg bare EMP også. Fuck it. Let's fucking go. Hvem er den her? Jeg tror ikke du kan have den også. Vi henter den bare bagefter. Der er no shot at vi bliver efterladt på fucking asylum, altså. Der er no way at... oh no way. Jamen, jeg er allerede bange. Jamen, jeg kan godt forstå det, jeg har det på samme måde. Og jeg skal lige slukke lyset. Sådan der. Jeg kan ikke lide det sted her, og vi hænder er svedige. Problemet er lidt, at jeg har spillet det med på én gang, så jeg kan egentlig fucking finde rundt. Are you here? Der er ikke noget herinde. Give us a sign. Prøv, der er no shot, at OT Ole ikke sidder i den lortested og sidder og venter på at scare os. Are you here? Nej. Ja, det er mig. Jeg fucking hader det allerede. Hello? Der er ikke noget herinde. Fuck it. Are you here? Jeg er allerede fucking farvet vild, altså hvad er det for noget? Hello? Hello? Hvad har du i hånden? Du har flashlight i hånden. Kan du tage og tænde den der, så kan jeg tage de kameraer eller andet? Eller glowstick eller andet? Husk gerne at lede efter poweren, boys.
Er det godt, du? Vi er lige travlt med den. Skal man den der? Holy shit. Bare have den i hånden, og så have den aktiv. Are you here? Åh, oh, nej, Anton. Åh. Oh. Hello? Hello? Hvad var det, den hed? Belt Delfin eller andet? J. Belfield. Hello? J. Belfield, are you here? J. Belfield, are you here? J. Belfield, give us a sign. Give us a sign. J. Belfield, are you here? J. The fuck out of hand. J. Belfield. Give us a sign. Der er en bog her. Kan det være cursed? Kan det... Cursed objects, kan det være en bog? Nej. Kan det ikke. Oh, okay. Hvor er poweren? Den er oppe i warden. Hjælp, hvad ved du? Så er squad samlet. Ja. Ja. Det er ikke længe, vi fik lov til at være samlet. Fuck, de er hurtige altså, hvad sker der? Jeg har allerede været der, der er ingen grund til at løbe den vej. Hørte I det? Nej. Hvorfor da? Var det døren? Det kan godt ske. Nej, det lyder ikke sådan der. Det var sådan lidt mere Yuri. Er det en Yuri? Yuri er nice. Jeg svæb. Det var dig der, right? Ja. Okay, ovenpå. Up we go. Det der, det gør jeg aldrig lustig igen. Det kommer til at tænke mig om det der. Ja, det er, du kigger bag dig eller noget. Nej. Nå, er du lukket døren i hovedet på mig? Ja, jeg leger på ting. Det er fint. Hvad fuck er det her? Det er cuffs. Give us a sign. Bale Gelfield. Are you here? Are you in here? Are you in here? Jeg tror, det er det første gang, at vi ikke har freezing breath. Ja, det kan også godt, at vi stadig har det, men... Det er jo fucking svært at finde rum, når det ikke er det. Ja, det er til at vide. Ej, pickle ham, man. Are you here? Yes, basis. Are you in here? Are you in here? Are you give down us a here? Sign. Are you in this vicinity? Please? Can you hear me? Min fucking spirit box var engang med mere. Can you hear me? Hello? Det er lys nu. Lys? Vi kan tænde kontakterne. Nå ja, der er... I de tænder for generator. Vi skal bare ikke tænde for mange, fordi så går også breakeren. Så slukker alting. Okay. Can you hear us? Can you hear me? Jeg sværger, at min spirit box er ødelagt. Den siger ikke noget mere. Har din EMP eller EMF eller hvad fanden hedder sagt noget overhovedet? Okay. Ingenting. Okay. Jeg har heller ikke haft den fremme. Fuck, den dør den åbnede hurtigt, mand. Men har du ikke haft den fremme? Nej, jeg kan til at se flæsler den fremme igen. Nå. Can you hear us? Okay. Can you hear me? Give us a sign. Kan man spamme spirit box for meget, fordi Miki gider ikke svare mig mere? Nej. Hvor er I henne, boys? Vi er bare ned ad trappen nu. Udenfor. I vil lidt udenfor? Oh, til jer. Can you hear us? Jeff Goldblum, are you in here? Det er en ny karakter hver gang. Hvad er det her for sted? Det er ude er ved vandet. Det er ude ved vandet. Okay. Hvis det havde været en del af det. Fuck, det havde været scary. Ja. Har I fundet noget sådan overhovedet? Tag lige pills alle sammen. Vi har mistanke om, hvor det kan være.
Altså, vi har ikke fundet noget overhovedet. Okay, der har lige været 5 activity. Der er no shit, vi marker han lige livet, hva'? Nu står freezing temps og fingerprints. Ghost or freezing temps og fingerprints. Det kan også være mimic, det kan også være mimic. Den er ude i opgangen her, det er gangen her. Er det hele gangen her? Ja. Jeg har et har du så ikke billeder? At der er fingerprints på det vindue der. Få det lys. Sådan der. Vi har taget alt herud, nu. Det er broken. Jeg skal må højreklikke på den her, for den virker. Så den ligger mellem Hansu og Mimic igen. Nu skal vi bare have en spiritbox ind, og se om det er, vi kan få den til at snakke med os. Der ligger en spiritbox derinde. Hello? Can you hear me? Hello? Prøv at lade som gud. Ja, jeg skal lige smide dem her på dig. I think. Oh, fuck my. Hello? Fuck us. Hello? Okay, yeah, I'm dead. Yeah, I'm dead. There's spirit box. God help me in. Bro, what the fuck? Holy shit. Oh. Hvad fanden? Holy shit, man! Det er en mimic. Det må det være. Kan tage dig spirit box. Nå, okay, jamen jeg skal også sige det. Altså selv hvis det er det. Altså. Fordi den mimikede en den har mimikket en demon. Der kom du lige sikkert, var han sådan. Hvad? Der kom du lige sikkert. Jamen, det var ikke jeg var på push out. Jeg troede, hvad hedder det? Ja, jeg troede, at Cap lukkede døren i hovedet på mig. Den mimikede en fucking demon. Gutter. Hvordan ved vi, den gør det? Grunden til, at jeg ved det, det er fordi, at den eneste i spillet, der kan hunte, når det er, vi så ham dø foran os, så vi mistede alle sammen sådan en anelse sanity, er det right? Ja. Men vi havde nok sådan omkring 70. Jeg var også på vej ud derfra. Jeg stod helt nede i enden af lokalet der. Jeg var i gang med at smide crucifixes. Har du fundet din lighter? Ja. Prøv at se. Det der lige her, ikke også? Jeg tog crucifix og smed det lige her, da jeg hørte den gå rundt. Lige der. Jeg nåede at smide det lige der, da jeg hørte det. Og så skyndte jeg mig bare ned her. Så troede jeg, at den løber rundt om ovenpå. Og så stod jeg stille herinde i det her rum her. Jeg svarer, når jeg ikke har lys på, så kan jeg ingenting se i handen. Ej, heller ikke ej. Det, altså, jeg havde ikke noget flashlight heller ikke. Jamen den har, prøv at se, den er også vælte, den her. Den er i sådan hele det her areal her. Jeg rørte den, eller? Der smed den sgu sådan noget, ja. Hvad for nogle billeder også har vi? Fingerprints og dead body. How old are you? Are you friendly? Ah! Okay, det var meget grimt at sige til os. Så sagde han hate? Så sagde han! Ja, han var sådan hate. Og så sagde han sådan Det er et lortested han er, by the way. Han er virkelig et pissted. Sådan. Ja, det er altså, svært at komme rundt om ham. Ja, og det er også med til hvis han hunter os. Må jeg give vand? Ej, altså, jeg skal bruge dig. Sally. Han hunter. Op eller ned. Hva? Hold. Op eller ned. Ha, tag billedet, Anton.
billede. Jeg har ham. Boys, run, Anton, run. Du har ikke smidt dit. Har du det? Jo, det har jeg. Fuck. Get the fuck out! Get the fuck out! Get the fuck out! Get the fuck out! Lige den der sidste, der er det der sidste spurt der, man lægger jeg hader op til. Jeg hader den, for man ved aldrig om døren lukker. Nej, lige præcis, og det især lige i sådan et scenarie der, ikke? Altså, vi fik ikke et fucking billede af ham. What? Oh no! Ej, men jeg kan da sådan kinda se ham på de billeder der. Nej, det er en smudge stick. Bro, det er bullshit! Han var lige der på smudge sticken! Altså på det venstre, på billedet, på den, page 17, det øverste billede der, der kan jeg altså godt se ham. Jeg kan se ham lige rundt om hjørnet der, og han går lige, han er lige op ad trappen der. Så jeg ved ikke, hvordan det ikke tæller. Dude, så har han fucking flickeret væk, da jeg tog billedet, to spillere der. Nå, vi skal alligevel have mindre sanity, der er stadig en smudge stick. Der er to smudge sticks. Jeg er trust on the camera, boys. Jeg har ikke til mere film, never mind. Hvad siger han? Jeg siger, jeg har ikke mere film. Jeg har masser. Jeg gemmer mig bare herude. Jeg har ikke mere film. Nej, jeg har ikke mere film. Jeg har plads til dig, hvis det er. Jeg har også plads til dig. Det skulle ikke... Det hjælper ikke så meget i det crucifix der, hva'? Jo, det er blokeret i en hånd. Men yeah. Jeg så, mens vi var på vej ud, så blokerede den hånd for os. Så... Might have saved us. Maybe not, I don't know. Men lad os gå ind igen, og så... test the waters. 3, 2, 1, nu! Er der en, der gider at slukke den der spirit box der? Oh god, tag billedet! Ja, vi har det. Yeah! Kick bomb! Så vi kan få sandet til ned. Hunter det ikke? Nej. Let's get the fuck out. Oh my god, OC! Du lukkede døren, så jeg troede, vi var låst inden. Så jeg vendte mig op og begyndte at sprinte i den ene retning. Og så vender jeg mig om, så kan jeg se, at du løber ud af døren. Vi er close. Vi er rigtig close til at have det, vi skal. Jeg stod og filmede ham. Sådan. Ej, vi har da ikke med, vi er ikke med sanity. Guys, det her det her videokamera, jeg stod og filmede ham. Hvad for ved det? Det er kun det, altså den er det bare til at du ved filme. Det er rigtig sådan, du filmer ikke ham specifikt. Hvad er det for en tabler, altså, vi har i hjørnet så? Det er bare, hvor lang tid den har været tændt i. Prøv, vi er enige om, at det er en mimik, ikke også? Ja. Det er vi. Og, altså... Men... Vi er så tæt på, at hvis vi gik derind, så tror jeg, der vil gå max 2... Vi vil uden tvivl blive håndtet i løbet af den tid, ja. Spørgsmålet om vi skal risk it for the sanity. Oh. Der kom bøder! Hæ? What? Fair nok. Let's get the fuck out of here. Ånden er bumfuld lige nu. Hey. Hey, whatever, chief. Den gik ned under 24. Nå, no, whatever, mimic. I'll take it. Ja, mimic og så... Cap, kast med et eller andet, hvis det er mimic, du har sat den på. Men er der tre gange selv han? Han thumper op. Det er en tissemand. Det er en selv-tissemand. Det er en meget lille tissemand. Jamen, jeg har lavet det efter mig selv.
Let's go! Det var så sted, den var, det var det. Ej, det var fucked. Jeg har aldrig prøvet det før, jeg har aldrig prøvet den her lige i starten. Men det værste, der er de der, jeg ved ikke, fuck, de hedder guardrails eller sådan noget, så du ikke kan gå til højre og venstre lige ved døren. Så jeg stod bare ved døren, og han var lige foran mig, jeg kunne ikke fucking, jeg kunne ikke komme ud. Jeg var bare fucking stuck. Jamen så du mig, Kasper? Jeg var på, jeg skulle lige sige, jeg var lige ved... Nå, Anton, han restarter bare. Men jeg var jo på vej ned ad Crucifix for dig, for lige netop at undgå det. Ja, ja, præcis. Jeg så det godt, jeg så det godt. Jeg synes, jeg hørte, at jeg en eller anden gør dernede, så jeg sådan... Hallo igen. Er der noget dernede? Og så lige så... Oh shit, har du allerede restartet, Anton? Hva? Har du allerede restartet? Jeg kan se, at leave lobbyen. Nå, jeg så, du var ude for restart. Jeg vil pakke alle lejesjerne væk. Der er en ting, vi kunne prøve ud til. Vi kunne tage et lille hus på Nightmare. Men... Jeg er hjemme, men det er fucking svært. Altså, så vil jeg gerne tage alle mine ting ud også. På Nightmare, er det ikke der, hvor den bare instant begynder at fucking hunt os? Jo, og det er derfor, jeg gerne vil tage alle tingene ud over mine strong flashlights. Fordi sådan lidt, så har man det, man skal bruge for at finde ud af, hvad den er. Right? Men vi finder nok ikke ud af, hvad den er. Det er bare for at prøve det, yeah, så folk kan se, hvordan det er. Alright, skal vi kan godt prøve. Vi kan godt prøve et lille hus på Nightmare, fuck it. Jeg er altså ikke så glad for Nightmare. Ej, men det skal vi nok blive glad. Nightmare will give you Nightmare. No. Hvordan ender det difficulty? Det var, når man vælger det der. Jo. Nå, hvad for en af dem vi her? Vi kan tage... Den med køkkenet. For kite, eller hvad? Ja. Det er rich, gør det ikke det? Det kan man ikke mod dem på Nightmare. De accelerator for meget. Det er bare gennem dig og håber på, at den ikke vinder dig. Jeg tror ikke, vi har spillet den der Edgefield en. Lad os tage den så. Det bliver et Hold da, men jeg skal lige finde ud af, hvor mange ting jeg har inden her. Du har ikke noget inden. Overhovedet. Ja, det er den eneste, der har noget ind, og det er strong flashlights til os. Ikke andet end strong flashlights. Det er det eneste, jeg har lagt ind til os. Altså, på min skærm, der er der fucking meget equipment-listen. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Nå, jeg har ellers taget alt mit ud. Altså, jeg livede, så alt mit, det røg ud. Jeg ved ikke, om det stadig er der. Jeg tror, det er autoputtet ind igen. Fordi fordi vi har to dot projectors, to MF readers, to ghost box, to spirit box, to uviler, 6 kameras. Så vi har alt. Basically. Men er det... Teknikken er glitch, ja. Fuck it. Vi fyrer. Jeg ved, at det virker. Vi prøver, whatever. Ready up. Let's go. Twin Towers. Boom! Så kommer flyet. Kom op bolden. Her er den her skammerkorn, som er alle flaskerne. På Nightmare. Jamen jeg håber det virker, men på samme tid så gør jeg ikke, fordi hvis det virker, så spiller jeg som en pussy. Fordi så går jeg ud for... Hvad fuck er der sket med vores tv-skærm? Det er det, der sker på Nightmare. Men, hvad siger du, der sker her? Hvad siger du? På Nightmare, der kan man ikke se sin sanity, eller hvor meget activity der er der. Eva Gaton! What are you, gay? Come on, bro. Skal vi ikke bare ind og så placere de her 6 fucking videokameraer ASAP? By the way, på det her, ikke også, gutter? Under en hånd... Når den dræber en under en hånd på Nightmare, så resetter den. Forestil jer, det er en pike, der jagter jer. Det lyder bare skidt. Giver det mening? Ja, det betyder basically, at altså en hånd har normalt, altså den varer normalt i et minut for eksempel. Hvis den dræber en nu, så bliver hånden extended, og den kan dræbe flere under en hånd. Så i teorien, så kan det så også alle sammen hjælpe på den første hånd, hvis vi er uheldige. Sounds spicy. Nå, men flashlight, et eller andet random, og så videokamera, og så er det bare ind. Ja.
Og Ava Gator. Ava Gator. Hvor hurtigt kan Hunters, når vi går ind? Med det samme. Jeg tror her på det her, ikke også, så er det, mener jeg faktisk, at der er sådan helt ned på 70% allerede kunne Hunters der, eller omkring 80. Og vi går hurtigt ned. Vi går virkelig hurtigt ned. Er det bare noget, hva'? Ja. Er vi gay? Så er der et større lys der, og sender et til. Can you hear me? Og der er altid køreste optik med den her difficulty her, så kig efter det. Can you hear me? Hvor er du henne, Emil? Er det dig, der er her? Eva Gator, bro, can you hear jeg kommer til at spille for mig selv her, I'm so sorry. Give us a sign. I den her, der bliver nødt til bare prøve at give os a sign. Eva Gator, give us a sign. Eva Gator, give us a sign. Eva Gator, can you hear me? Break on a 10. Eva Gator, give me a sign. Jeg er bare nede for Gregon. Mål her. Jeg er så bange. Okay, kom lige ud for os, Tommy. Vi skal oven på cap. Ja, jeg tænker bare, skal i hvert fald have kamera med over det hele, så vi kan se dem. Ja, jeg vil gerne lige sætte sterinlys lidt over det hele, så vi kan få den tjekket af. Ja. Der har vi to kameraer. Har man den på den her? Eva Gator. Is you gay? Okay, døren han var åbnet, det kan han også sige. Nej, nogen af mine spawner er åbne her på. Okay. Hvad var det? Hvor meget sendt for vandhanden for at se, om det var brunt? Nå, men det er kun med sandtænder for det, at det er brunt. Det kan det ikke blive brunt, hvis det er sådan, vi har tændt for det i forvejen? Det ved jeg ikke, om de har gjort sådan, det kan, men det kunne det ikke førhen, i hvert fald. Okay. Eva Gason, you so gay ass. Var det en af jer, der åbnede den der? Eller mig. Okay. Hvem er det, der åbnede den her? Hello? Jeg har ikke rådt den der. Jeg heller ikke. Husk, der er også et enkelt evidence her på, der er skjult, som vi ikke kommer til at kunne finde. Vi skal gå ud fra dens behavior. Åh ja. Så der er lidt gætteleg med i det. Ja. Eva Gatoren. Nå, sådan honestly, jeg troede, det havde været meget værre. Jeg troede allerede, vi har set den flere gange nu. Stændig på Nightmare. Det er håndsnet, der er stændt på Nightmare. Ja. Ja, det. Ja, altså, en af jer, der tændte det der. Hvad for det? Vandet blev tændt op ovenpå, gutter. Oh shit. Jeg skal have nogle pills. Vi har ikke spist pills. Hva? Jo, vi har. Vi har ikke pills. Jo, jo. Har vi? Ja, så. Bro, vi skal bare have vores team average op. Det er op ovenpå et eller andet, så der er en af de ting der er tændt op. Jeg skal op og kigge, boys. Tag nogle pills. Jeg tager kameraet med. Tag en pille. Tag en pille først. Vil du ikke have en pille, Ole? Hvor ligger de hen? Ligger den lige her? Jeg kan ikke se den. Og skal du se den nu, når jeg dropper den på gulvet? Ja, det, så kan jeg godt. Men er alle tingene med inden for jer? Ja. Ja. What? Det er de ikke for mig? For mig, der har vi, for mig ikke også, der har vi kun sådan the basic stuff. Nej, vi har alt. Jeg samler alt op og dropper det, så kan du sikkert se det. Ja, gør lige det hurtigt, så jeg også sige. Det vil være fremragende i hvert fald. Jeg tror, vi har fundet en glitskutter. That's fucking. Vi abuser det, lort. I don't give a shit. Vi vinder den her night. Det er også, jeg undrer mig og sover, hvorfor fuck det var, du havde en tripod og alt muligt lort. Ja, jeg har sat to tripods. Skal op og sætte min tredje nu. Oh my god, vi kan rent faktisk starte det her, så. Og lige, hjælp lige OT med lige at lægge de der ting rundt, så der, jeg kan se dem og alt det der. Jeg har gjort det på det hele nu. På nær det her. Sådan der. Sådan der. Let's go! Så er det hele er der nu. Super! Jamen På nær tripods, så er det nok lidt lige meget. Skal vi se, om det var. Ja, okay, jeg kan bare lige. Jeg smider bare alle tripods ned ved døren. Jeg gør det. Hvad ved man, det er haunted mirror? Der er nogen, der har en lighter. Det ved man ikke nødvendigvis, men der plejer ikke at være et spejl der. Det er bare fordi, jeg har spillet det meget. Okay, det spejlet, det er lige herinde til højre. Nu er det ind, boys. 2 sekunder, 2 sekunder, 2 sekunder, 2 sekunder. Vi hørte, der var op ovenpå. Okay, jeg har tripod nu. Let's go. 3, 2, 1, go.
sådan indstillet lukket døren bag os der. Det er her han. Han slukker det igen. Det er ikke her. Hvad? Det er lige her. Hva? Hva? Det kan godt være her han så. Så er det her han så, ja. Hva? Ja, I hørte det godt. Ikke? Ja, jeg hørte det. Køkkenet! Køkkenet, maybe. Jup. Hvad er det her? Han er ude i køkkenet. Der er der en, der har kamera med? Ja, jeg har videokamera. Der er en, der har tændt min fucking smuk! Hvad? Hvad? Du tændte min smash-stik, du! Jeg skal bare lyse dig i hånden. Jeg så bare lige pludselig, så var jeg gennem, at den var blevet tændt dig. Jeg bare lyse dig i hånden. Panic in suit. Alle sprintede bare ud. Nå, vi har web videokamera inde i på badeværelset nu. Har du lige smutt, eller hvad? Nej, ikke nu. Det skal jeg nok tage. Jamen, jeg ved ikke, hvis du går og misklikker dem, så er det lidt waste. Ja, hvis du går og misklikker dem. Prøv lige, hvor er kameraet hen? Er der en, der får billedet af det der dirty water, der er derinde? Eller skal jeg nok gøre det? Men jeg har et kamera på mig, jeg skal nok gøre det, hvis det er. Okay. Nå, lad os gå op, den er i køkken, den er i køkkenet, eller ude på toilettet, der. Jeg går ud fra køkkenet. Vandet var på toilettet. Det er dirty water var på toilettet. Ja, men den har også kastet med noget ude i køkkenet. Ja, men det er også nightmare. Det er fucking nemt flyttet værelse, kan ikke det? Jo, det er det. Er det ikke bare med at komme i gang? Jo, kom. Klar. Ind. Go. Jeg har crucifix til os, vi kan smide ud i køkkenet her. Sluk for det lort. Lad os se, få tændt lyset her. Jeg skal gå ud for at I'm not going in there. Nej, jeg kommer tilbage. Jeg skal bare have noget mere. Hey, jeg er klar til vendingen. Hey, jeg er fucking... Jeg smider min AMF. Fuck, vi gamer det hus her. Når der er en, der går ind mod døren, eller kigger mod døren, så gunner du faktisk bare for døren. No way, man. Altså, der er ikke noget værre end at være der inden en. Altså. Nå, jeg har en bog eller andet. Nogen har en motion sensor. Jeg har smidt to derinde, vi kan godt tilblive med. Nå, det er fint nok. Vi skal finde noget med, hvad det hedder... EMF'en. Jeg har smidt en EMF'en på gulvet. Bag køleskabet, ikke gutter? Der er der altså et rum mere. Ja, det ved jeg godt. Jeg smidt en motion sensor på rum. Jeg kan... Hvad? Hvad siger du, Anton? Get a ghost to walk through salt. Så skal vi tage billeder. Ja, vi skal nok have billeder. Hvem har glowstick? Jeg tager en glowstick. Hvem har kamera? Har du kamera, Emil? Nej. Ja, jeg har taget kamera. Der ligger kamera lige her. Der ligger kamera lige her. Kom hurtigt, hurtigt. Are you here? Du skal slukke lyset. Too late. Kan du røre den her dør? Kan du røre den dør? Tjek den her dør her. Tjek den her dør her. Tjek den her dør her. Jeg kan sidde. Ja, det var døren herovre, nu er det her døren herovre, tror jeg. Så tjek den der, tjek den der. Fuck, jeg har den luft, jeg har. Der, kom. Ja. Hvor mange fingre? 5. Fucking, 5 fucking okay. Fingre, man. Get the fuck out of here. Jeg elsker dig. Jeg føler sådan, at det er, hvis jeg var så nervøs, fordi jeg er så lidt den most experience. Så effekter det var hele gruppen, hvor alle bare løber ud. Der er ikke nogen, der er modige mere nu. Alle har bare sagt, fuck det her. Fuck er det her? Nå. Spirit box mere. Jeg tror, hun er inde på det værelse, tror ikke det? Jeg tror, at det er så svært, når de kan flytte rum så meget. Ja, skal vi ikke smide to videokamera mere? Dots og fingerprints. Åh nej, det kan være en banshee. Det er ikke en banshee, det er no shot, det skal ikke være en banshee. Okay, det kan ikke være ghost riding. Fingerprints og dots. Det kan heller ikke være freezing. Nej, vi kan ikke udelukke noget som sådan. Altså, vi skal kigge på, hvad spøgelserne har af evidence. Før vi kan udelukke noget som helst. Okay. Fordi der er en, der er hit den. Skal vi huske. Motion sensor, det er aktiveret, by the way. Gorgeo. Banshee. Jeg tror, det er døren bag køleskabet, ja. Som motion sensoren bliver... Hvad kan banshees, og hvorfor er de farlige? Banshees, den fokuser én person. Den vælger et target, og så går den kun efter den person. Ikke mig.
Oh, det kan være dig. Det kan være, den har valgt dig. Det er ikke mig. Det ved vi ikke, Anton. Det kan være, den har valgt dig. Jeg er blevet vandet, så. Nej, fordi så går den efter en af os andre, så vælger den, så er det den næste i rækken. Men er det, så ikke, er det så ikke automatisk den første, der går ind ad døren altid? Nej. Okay. Der er den, eller jo, teknisk set, så er det... Du går ind ad døren først. Altså, hvis jeg går ind alene nu... Ja, så er det dig. Så går, så er det mig. Men hvis jeg højere på ranglisten, når jeg går ind, så er det mig. Ja, okay. Lige præcis. Så hvis den er efter Anton, og jeg går ind alene nu, så går ja, den så efter mig, hvis jeg er derinde. Okay. Men lige så Anton træder ind ad døren, så er alle andre ligegyldige. Men hvad kan vi nu dog? Fordi vi har fundet de to evidence, vi kunne finde. Jamen, det er derfor Nightmare er forfærdeligt, gutter. Det er fordi, nu skal vi ind og finde ud af, hvordan den opfører sig. Dens behavior. For eksempel, jamen, og dens weaknesses. Den her, det kan være en Goryeo, og Goryeo kan man ikke se på dots i virkeligheden. Så hvis vi går derind nu og ikke spotter overhovedet på noget tidspunkt igennem dotsene, så den går jo. Okay. Så, vi... okay, så det er en af tingene, der gør. Vi kan lige godt gøre alle tre ting samtidig, så får vi en opkig af hver. Banshee'en, ikke også? Hvis vi har en parabolic, så kan vi måske høre den skrige. Der er en anden, der skal sidde med en parabolic. Det er Anton, no. Og den sidste, det er et... parabolic. Den sidste er et phantom. Og phantoms, det er... ja, det er den, der får den til at forsvinde. Den er fucking pækhul, den sidste, for den er rigtig, rigtig svær, og... fordi næsten alle spørgsmålene forsvinder alligevel, når man tager et billede af dem, så det er sådan lidt... den eneste, vi kan teste os frem til... ja, de eneste to, vi kan teste os... rent faktisk teste, det er Banshee og Goryeo. Der var den igen. Nå, lad os gå og kigge på det skide dødt. Hvor gemmer vi os selv, hvis det er? Der fucking bare løb og finde et skab og gemme jer, hvis I kan det. Altså, der er ikke rigtig så meget andet at sige. Kom op til. Hold øje med dotsene her, gutter. Hold øje med dotsene. Du er meget glad for den dør, der er du ikke der? Skal jeg sætte dem dog for, hun er her? Eva Gaten. Hide and seek. Den eneste måde, vi kan finde ud af, om det er Banshee på, det er, at vi skal have den til at hånd. Okay, det er awesome, at man kan strække den ud nu. Nu kan vi strække røgen ud. Men, okay, hvis vi får Banshee til at hånd, kan vi så høre den skrige, eller hvad? Nej, det er kun over... Det der er problemet med, at vi ikke har en parabolic med. Hvis vi har en parabolic med, så vil vi literally bare kunne tage en dude, der satte sig op ovenpå et skab, og så bare kigge ned der i det mod rummet, hvor hun er, og så lige pludselig kunne høre skriget, hvis det var, det kom. Det er ikke særlig højt, det er bare sådan... agtigt lyd. Hvad fuck er det, der ligger på gulvet her? Banshee og Phantom. Over ved webcamet. Spirit box, Banshee. Emil, kom lige ind. Ghost Orb. Hvad? Kom lige ind, hvad er det, der ligger her ved webcamet? Ved webcamet? Hvad mener du? Hvad er det ved benene? Vi finder en klump, der ligger på... det er noget tøj. Sådan som kind of cloth. Okay, jeg skal sige, det ligner den fucking... Hun har en sigl, så det kan kun være én Banshee. Den har en sigl, det så jeg altså også. Ja, ikke også? Ej, lad os gå ind og se, hvad der sker, boys. Det er det sådan, der works. Jeg ved bare, er der nogen, der har smudge sticks med? Vi skal også have fundet noget paranormal evidence med EMF-readeren. Er der nogen, der har en EMF-reader? Ja, jeg smider ikke på gulvet derinde, ja. Den skal du lige tage, så skal vi stå derinde. Jeg har kameraet. Og jeg har kameraet. Ja, alle tre har et kamera. Jeg skal nok tage med. Så lige tag den, og så lige snart der sker noget activity derinde, ikke også? Jeg har tre. Lige snart der sker noget activity derinde, ikke også? Så er det bare... tag tingene og løb over ved siden af, så det er, at vi bare får det objektiv, okay? Så kan vi kan rent faktisk godt guess. Tag tingene og smide over ved siden af, hvad tænker du på? Hvem er det, der har fast i... du skal bare tage EMF-readeren, gå over til tingene, der vælter. Hvis der er der vælter, eller der er en dør, der bevæger, så bare gå over med EMF. Okay, kom.
Lad være med det der. Hvem er det, der står piller ved døren? Kan jeg ikke lide. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Ja, vi fik det allerede. Vi fik det allerede. Okay, okay, super. Ja, men det er perfekt, det er perfekt. Så kan vi lige så lave en plan her. Nu er planen. Kan vi ikke gå ind i vanen? Jeg tror, vi holder mere sanity i den. Jo, ikke det? Nej, vi mister ikke sanity af at stå herude. Jamen, det er mere hyggeligt. Ja, I mean, vi kom ind og 25 areas tidligere, bare vi står herinde, så det er cap. Det vi gør nu. Right. Der er kun én metode. Der er, det er i aften, at vi beviser, at vi er mænd, og vi ikke er mus. Nej, jeg er ikke mænd! Han er bare ikke kønnen. Han er det i sekunden. Og den måde, vi gør det for, det er, at vi simpelthen går ind. Og så er der en anden sociopat af os, der stiller sig. Jeg skal nok være den, der gør det, hvis det er. Jeg har ikke noget problem med det. Der stiller sig tættest på rummet. Og hvis den så løber forbi mig, så er det en banshee. Hvad nu hvis den singler dig ud? Så prøver vi igen den næste. Så er det jo selvfølgelig difficult. Så er det den næste i rækken. Så dipper vi, boys. Så er det en 25% chance coin flip. Let's go. Det er det. Altså heller det end en 50-50, vi kommer til at tage på, at der er nogen, der ikke får noget. Jeg tager et billede af den, så må vi se, hvor lang tid den lige forsvinder. Altså, jeg stiller mig her. Hvis den så går ind efter jer, så er det nok. Hvis den går efter mig, så sprinter jeg op ovenpå. Okay? Så overlever jeg. Måske. Jeg kan intet gang til jer. Er det ikke bedre omvendt? At der er en, der går ind i køkkenet, og resten står ved trappen? Fordi der er 75% chance for, at der er en, bliver taget i køkkenet, så hvis vi er tre eller sådan. Det er rigtigt. Ole, du er nødt til at stå i køkkenet alene. Nej, det nægter jeg at gå med til. Jeg går ind i køkkenet. Jeg går ind i køkkenet. Okay, og hvis så det går efter os. Vi bliver nødt til at spørre os. Det gør vi. Vi bliver nødt til at spørge os rundt omkring. Vælg et billede! Vi bliver nødt til at spørge os rundt omkring. Okay, desværre, men sådan er det. Selvfølgelig gør du det. Fucking pussy, jo. Er I klar? Jeg stiller mig. Kasper, jeg stiller mig her for ude i stuen. Okay. I like it. 3, 2, 2 1. Kom, Anton. Der er ikke sket noget endnu. Den har væltet en fucking billede ud i stuen, gutter. Sat den ud i stuen nu, eller hvad? Det ved jeg ikke, det tror jeg. Jeg kan ikke lide min position. Er du okay, Anton? Du ligner, der skal til at skræmme den. Var det her, der tændte lyset? Nej. Nej. Er alle indenfor? Ja. Hvis du er udenfor OT, så fucking slagter jeg dig. Jeg sidder vist ovenfor i skab som Anton. Roger that. Hvad hedder hun? Et eller andet Gaten? Eva Gaten. Eva Gaten. Er du inde i køkkenet, Cap? Ja. Bloody Mary. Du skal stoppe det der. Bloody Mary. Det er jo bare en myt, gutter. Der sker ikke noget. Er du okay? Du kan ikke glæde sig, jeg bliver bange. Hej, chill. Tag et billede af en. Jeg har ikke noget kamera. Det er OT, jeg hedder det. Fuck! Der ligger lige ud foran nu. Lige ud foran døren. Bare gå ud foran døren, tag kamera. Nå. Oh, nå. Du ligger lige her. Okay. Jeg var lige ved at fucking bare spænde dig. Jeg skal blive stående, og så bare håbe på, at jeg ikke bliver taget. Ja, det okay. Er... Det er plaget. Du kaster med bolden nu. Jeg har lige med den bold der. Hvor blev bolden af? Jeg kaster den her bagved. Nå. Jeg ser den sådan ud. Fuck, var lige på den, at skræmme livet af os. Den thottede fucking dødt der. Den bold der, den hoppede godt meget. Jeg tror, hun sparkede. Var det en hånd, eller skræmmer hun bare? Hun skræmmer hun bare.
kommer fra køkkenet. Nej, hun stod der, hvor du fik et chok første gang over til. Fuck. Hvordan fuck er hun ikke begyndt at lege med os endnu? Det ved jeg ikke. Hvad nu? Hvad sker der, Anton? Hvad fuck sker der deroppe? Hvad sker der, Ute? Stand your ground. Hun er ovenpå nu. Der er no shot. Men det er jo fucking umuligt for os at vide nu, hvem det er. Hey. Oh, fuck, du skræmte mig. Men det her, det er jo ikke godt. Jeg tror, det er en phantom. Jeg tror, de andre to, de er døde. Oh, de skriver løb coast clear. Okay, hvis jeg går først. Hvordan fuck gik du op? Hvornår fuck skete det? Please ikke luk døren. Please ikke luk døren. Please ikke... Oh, thank god. Okay. Hvornår fuck løb du op? Det så jeg ikke. Hva? Gjorde du ikke? Nej, jeg gjorde ikke. Jeg sad bare og snakkede med dig. Døde de begge to? Bro, kom og se, hvor de ligger henne. De ligger... Ja! De ligger helt lige der! Unlucky. Jamen, hvad gør vi? Hvad gætter vi på? Jamen, det er jo lidt... Altså, honestly, ikke? Jeg ved ikke lige, hvad fuck vi gætter på, fordi hun spawnede og var hun på. I don't fucking know. Men igen, hun skærede os foran os, og så spawnede hun lige pludselig vand og blev ovenpå, og dræbte dem begge to. Ja. Men jeg tror... Så er det, fordi hun rykker ud i gangen. Det kan godt ske. Du ved, men altså, hvis... hun var ud i gangen, og så spawnede hun op ovenpå, lige det, ovenover os. Det er hvad var det, Phantom eller Banshee, der dræbte, der havde et target? Det er Banshee, der har et target. Hvis det er Banshee, der har et target, så tror jeg ikke, det er Banshee. For der er no shot, de begge to dør præcis det samme sted, hvis det er Banshee. Det er rigtigt. Det kan være, at vi var utrolig uheldige, ikke også? Og den så, du ved, dræbt sit target, og så valgte ham, du ved, ja. Der sad lige ved siden af. Oh, det siger også Phantom 100%. Jeg tror altså også, det er Phantom. Ja, ikke? Jo. Det. Der er no way, at vi er så uheldige, det var i hvert fald ikke. Jamen, har alle sat Phantom på? Jeg tror, det har. Anton, thumbs up eller hvis du har sat Phantom på. Vi kan ikke høre dig, ja. Når du er død. Okay, super. Så bare fucking go. Get the fuck out of here. We made it! Yes! Let's fucking go! Please see the Phantom. Let's go! Jeg fik 40 dollars, for jeg døde. Jeg fik 320. Eller, jeg har lov af jer. Jeg har det sjoveste klip i hele verden. Det er jeg ikke sikker på, fordi jeg har video på det. Fucking Anton, der bliver fanget. Ja, det skal jeg også se. Fuck, det var sjovt, mand. Få lige spille det, dude. Få lige spille det. Det er jeg finder frem. Fuck.